Hej alle sammen, og velkommen til min allerførste commentary her på min kanal. Og det er simpelthen en ny serie, vi starter op, hvor I kan skrive nogle emner til mig. Og så vil jeg så lave en commentary om, hvis det er nogle emner, jeg kan lide i hvert fald. Eller som lyder interessante i hvert fald i det hele taget. Men jeg har fået jeg spurgte om nogle emner ind på min Facebook-side. Og der var en, der anbefalede mig et emne, der hedder... Eller et emne. Og det var så Knife Game. Og det er så det, jeg gerne vil snakke om i den her commentary. Til jer, der ikke ved, hvad Knife Game det er, så er det et spil, hvor du lægger dine hænder på bordet. Så tager du for eksempel en kuglepind, eller en kniv, eller et eller andet du vil bruge. Og først så skiftes du mellem at tage kniven først over tommeltotten, så over pegefingeren, over langefingeren, over ringefingeren, og så lillefingeren. Og det bliver du sådan set bare ved med, imens du synger en sang, som vi nok skal komme mere ind på. Men ja. Det her Knife Game, det er gået hen og blevet rimelig populært. Der er rigtig mange, der er begyndt at lægge videoer af det på Facebook og YouTube og sådan noget. Men det er nok i sidste ende bare for at få likes, eller for at de spiller lidt smart med det. Jeg ved det ikke. Det kan være, at det er sjovt at lave en video omkring. Jeg ved det ikke. Altså jeg har prøvet at gøre det for sjov, ikke bare med en kuglepind eller sådan noget, for jeg skulle lige se, om det er så sjovt igen. Og jeg synes ikke, det er personligt, det er ret sjovt, men det kan selvfølgelig godt være, at andre synes det, for ellers så vil de jo klikke det ind. Men ja. Jeg tror i hvert fald mest, det er bare for at få likes, at de gør det. Og så kan vi lige prøve at komme hen til den sang, de synger. Jeg kan lige prøve at læse den op her. Det er sådan en sang, man synger, når man gør det. De synger, Oh, I have all my fingers. Jeg skal lige finde teksten her. Oh, I have all my fingers. The knife goes chop, chop, chop. If I miss the space in between, my fingers will come off. And if I hit my fingers, the blood will soon come out. But all the same, I play this game, cause that's what it's all about. Og så synger de så, Oh, chop, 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 chop. I'm picking up the speed, and if I hit my fingers, then my hand will start to bleed. Yes, og det er sådan en sang, man synger, hvor først så gør du det jo lidt langsomt, og så til sidst så gør du det bare mega hurtigt med den der kniv eller kuglepind, du nu bruger. Og ja, så skal du så prøve at undgå at ramme dine fingre. Og ja, det er vel sådan det er, og det synes folk åbenbart, det er ret sjovt at lave. Men ja, hvad synes I om, at folk der lægger sådan nogle videoer ud på Facebook og YouTube og sådan noget, hvad synes I, at de gør det for? Er det for likes? Er det for, at de synes det er sjovt? Eller hvad er det for noget? Det må I da gerne lige skrive jeres mening på i hvert fald. Men det var sådan set det, jeg havde for nu. Det er ikke et så, hvad kan man sige, særligt stort emne, fordi at i og med, at det er jo ret simpelt det her og sådan noget. Jeg håber, I ved, hvad jeg mener. Men I er meget velkommen til at gå ind på og like min Facebook-side, skrive nogle emner derinde, eller I kan også skrive dem hernede i kommentarerne. Det kunne i hvert fald være mega fedt, fordi at det er jo ret sjovt at lave det her faktisk. Og hvis vi lige skal snakke lidt om gameplayet, så er det Gun Game, vi spiller på Slums. Og jeg får en 16-13 score, mener jeg der. Men jeg har ikke mere for nu, så nyd resten af gameplayet. Og jeg håber, I kunne lide videoen, og giv den lige et like, hvis I vil godt være flere af dem, eller I synes, at jeg skal lave flere kommentarer. Men det var sådan set det, jeg havde for nu, og mange tak, fordi I så med.